God virkelig. Sådan der. Ja, i dag er det så torsdag. Ikke onsdag, fordi der glemte vi at optage det. Så vi laver lige en hurtig på onsdag. Så vi leger det onsdag i dag. Hvad lavede vi onsdag? I dag har vi... Nej, i går. Ja. I går, der lavede vi... det var en lidt trist dag, fordi at, vi fandt ud af, at vi havde mistet vores voxpop, så mig og Marie havde inde og optage. Vi har brugt hele eftermiddagen på. Rigtigt. Det er lidt noget lort. Ja. Så vi var ikke så engageret i går, må jeg nok sige. Det prægede i hvert fald lidt vores arbejdsindsats. I hvert fald Det var vores meget deprimerende at være herinde. Ja. Meget trygge stemning. Alting gik bare galt i går. Det var lidt noget. Det var noget. Ja, vi har ikke noget godt interview, og vores voxpop er gået galt. Så vi var lidt kede af det. Men Marie og Mads tog ud på skolen og lavede en ny voxpop. Plan B. Ja, plan B. Og spurgte elever og lærere på skolen. Hvad har vi ellers skrevet? Vi har fået skrevet de sidste dokumenter færdigt. Så har vi fået Magnus til at indtale ja. Christian Bjørnshovs svar. Ja. Jamen, jeg har fået lagt... Jeg har lige købt og læst de der vores tekster. Og så fik vi fået lagt dem ud på vores hjemmeside. Det hjalp lidt, vi tog hjem til Mads efter skolen. Jeg spillede World Trader. Ja, det gjorde det også. Indtil Kasper kom. Ikke Monopoly, eller hvad det hedder. Så er vi kommet videre med hjemmesiden. Så fik vi så lavet noget mere end det. Jeg synes også, det var meget. Ja. Vi havde travlt. Det var sådan set det. I dag skal vi komme videre med hjemmesiden. Ja, Og rigtig godt, i dag skal vi med have interview færdig. Vi skal have lavet hjemmesiden færdig i Og dag, konklusionen. og vi skal lave konklusionen. Så i morgen der kan vi bare aflevere det hele. Og slappe af. Ja. Så vi er faktisk rimelig travlt i dag. Jeg tror også, vi var travlt i morgen. Jeg håber, at vi kan Vi bliver færdige i dag. Det skal vi. Det var alt. Det var alt herfra. Ses i morgen.